Den islandske sweater, islænderen, findes ikke. For den kommer fra Færøerne. Af forårets uld lave færingerne deres tøj og de bekendte uldne trøjer, der forhandles i Danmark under det urigtige navn, islandske trøjer, som der står i et tidsskrift fra 1902. Forvekslingen skyldes formentlig det store danske selskab Icelandic Company. De grove uldsvætre, som firmaet lossede i Torshavn på vej hjem fra Island, blev til islandske trøjer i København og resten af Danmark. Sådan kan man resonere. Men det bliver værre endnu for den stolte islænding. Heller ikke nutidens islandske sweater, en lopapeysa med indstrikket kranse, er islandsk. Den kopierer et norsk strikkemønster fra 1930. I begyndelsen af 1950'erne kopierede islændinge mønstret og lod som om det var deres eget. Sådan ligger landet, sådan er virkeligheden. Den islandske sweater er kun en fantasi.